Kære Roskildegarde, det er jo en ny fornemmelse for mig at stå med sådan en tambur med en stor stav. Og jeg må indrømme, jeg er ikke helt sikker på, hvordan man skal håndtere den. Men og så vil jeg ønske Roskildegarden rigtig god fremtid. Jeg synes, det er en flot måde, I markerer jeres jubilæum på, ved at få så mange garder, 25 til at komme til Roskilde og være med. Og held og lykke med fremtiden, og så får I en ny stav, som kan være med til og gå i spidsen for jer. Værsgo, Marie. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Velkommen her til vores
jubilæumsfest i Roskilde Hallerne. Vi har...
Vent, kom lige i gang. Thank you.
Afdøftige dommer roterer. Jeg fortæller den næste orkester, vi skal møde. Det er Nakskov Samfokor, oprettet i 1977. Eleverne er mellem 9 og 18 år og får undervisning på musikskolen og har haft en del.
er, hvor alle chakorerne bliver hyldet op. Kalender serien med 841,5 point går til Frank Sørensen. Sure.